tilløb til storpolitisk forsoning mellem USA og Rusland, da de to landes udenrigsministre mødtes onsdag aften. Begge udtrykte ønske om en FN-ledet undersøgelse af det formodede gasangreb mod den syriske Idlib-provins i sidste uge. De to ministre mødtes i Moskva. Og næsten samtidig mødtes den amerikanske præsident Donald Trump og NATO's generalsekretær Jens Stoltenberg i Washington. Også her var Syrien på dagsordenen. Meldingen var, at NATO vil øge samarbejdet om at stoppe borgerkrigen i Syrien. Tysk politi har anholdt en person efter angrebet på den tyske fodboldklub Borussia Dortmunds bus med spillere tirsdag aften. En anden person er stadig efterlyst. Velkommen til News her natten til torsdag. Både USA